Okay. Første scene, det er med nyhedsoplæseren, som også bliver kaldt Spim, fordi at det er en speaker i billedet. Og hun fortæller lidt, at der er 2 drenge, som får bøder for at lave face rape. Og det hun siger er, at aktualitet, fordi at face rape er meget, bliver mere udbredt. Væsentlighed, fordi at næsten alle har Facebook. Og vi lagde mærke til, at der var nogle farveord som ulovligt og stensikker. Scenen bliver filmet i halvtotal, reallyd, opstillet lys og baggrundsbillede. Videre til Ludvig. Ja, det næste scene, det er et interview med Emilie Wissing. Og der er at sige fra Visk, fordi at hun fortæller om et problem med det. Det er også, at hun bliver, det sårer hende, at det krænker hende, at hendes privatliv bliver offentligt. Der er halvtotal, voice over, full perspektiv, normal perspektiv og nærbillede. Ja, så har vi et interview med Jan Trane, som er skoleinspektør på skolen. Han er en sige. Han prøver at lære, at der er ejendomsret. Han bliver filmet i nærbillede. Der er reallyd og normal perspektiv. Så kommer der en par clips med voiceover, som fortæller lidt om de konsekvenser, der er om face rape. Og det kommer vi frem til, det er et show, og de her de her små clips, de bliver filmet i en tiltning, og så lidt zoom, og frø, og normal perspektiv, og et nærbillede. Yes. Så er den næste scene, der med et interview med Annette Viberg, som er anklager hos Nordsjællands politi. Og der er så, fordi Annette fortæller, at mange offer på Facebook ikke gør noget ved det, men det kan altså, at der er en konsekvens, at der godt kan ske noget ved det. Og så bruger hun farveord, som generet og krænket. Der er nærbillede, reallyd, normal lys og normal perspektiv.